Alfred, vi er her for at snakke om dit kursus Passioneret Ledelse. Hvad er det bedste ved kurset? Jeg synes, det bedste ved kurset, det er, at der er fokus på lederskabet, på ledelse. Lederskabet, det er det her med patienter, diagnoser, medicin osv. Lederskabet, det er, hvordan får vi praksisen til at virke. Øver sig, træner lidt i det, fordi at det handler for de fleste om at få noget mere ud af de medarbejdere, man har, fordi man kan ikke forvente, at der kommer flere tilskud eller bedre betaling eller offentlige midler, og skatteudskrivningsgrundlaget er ligesom konstant. Det vil altså sige, at opgave efterspørgselen vokser, og man skal mere og mere og mere. Så derfor skal man på en eller anden måde ind i en proces, der gør, at man sådan set lykkes bedre med de ressourcer, man har. Passion er en enorm drivmiddel til at udvikle og skabe resultater, men passion kommer ikke af sig selv. Det vil altså sige, at lægen, den praktiserende læge, kunne tage de første initiativer og kæmpe for at skabe noget mere passion i sin praksis. Og passion er jo en fantastisk bacille eller vira. Det kan rent faktisk lykkes at få den til at smitte. Og hvis man får noget passion til at smitte, jamen så er det en kraft, som bliver i den enkelte ofte rigtig lang tid.